Hejsa, og velkommen til Tilly Show med Mathias. Så sidder jeg her med en Nagamorich, som jeg har dyrket for frø af. Jeg synes ikke, den minder så meget om de billeder, jeg ser af Nagamorich på nettet. Men jeg har smagt nogle mindre frugter fra planten, og der var godt knald på dem, men jeg har ikke prøvet nogen, der var i den her størrelse endnu. Så den har jeg blevet hængende til, at jeg skulle lave en video med den. Så lige se igen. Den er der lige lidt knopper her på siden. Den ser også lidt ond ud. Der er sådan et halvstor. Men lad os komme til sagen. Jeg skal lige prøve at skære den ud en gang, så du lige kan se den inde i. Og den lugter rigtig kraftigt, sådan der. Ja. Krum, du ser den derude. Nå, men skal vi ikke bare komme til sagen? Den skulle vist også. Det var også bare op i 1 million stykker max. Ligesom Ghost Chilien. Det var sådan en søster til det her. Og en stor portion. Skal jeg lave video? Det var en stor mundfuld. Stop. Altså, den smagte eksotisk. Ligesom mange andre habanero-frugter og sådan noget. Men nu tror jeg lige styrken den kommer lige om hjørnet lige om lidt. Jeg er sikker på at den stadig optager. Jeg kan se enden af den endnu. Nu kommer du ud i ørerne. Nu begynder den at komme. Mine tænder. Den kan også mærkes i maven i hvert fald. Jeg sidder ude af min tandkrog. Uha. Men jeg tror den skal have noget tid. Eller hvad, nu kommer der noget i hvert fald. Jeg vender lige tilbage med et minut eller sådan andet for at spare på tiden af at kunne optage. Ja, velkommen tilbage. Jeg har nok gået godt og vel 3 minutter. Og jeg synes ikke, at den var så slem, som jeg forventede. Jeg havde regnet med, at den ville være noget mere aggressiv i det.
Tak fordi I så med. Ses til en anden god gang.